Nu har du akkurat gjort en regeringsrokat i Danmark. Hvordan sier man via minister at du er satt over, du får ut? Ja, det er ikke særlig sjovt. Altså, det, men det følger med jobbet, men det er ikke særlig sjovt. Altså, det var jo mandag aften, hvor jeg ringede rundt, og det var en mærkelig aften, fordi nogle af telefonsamtalerne, det var jo for at ringe og sige til folk, jeg har intet at sige dig på, du gør dit arbejde godt, men af de og de grunde skal vi alligevel bytte rundt, der er ikke plads til dig. Og andre skulle man ringe til at sige, du skal være ny minister. Og der var nogen, der var overrasket over både at få den ene og den anden besked, ikke? Og nogen blev ked af det, og nogen blev glade. Det er ikke særlig sjovt, men det hører med til jobbet. Hvordan skulle du reagere at tage, som skulle ud? Det kan jeg jo ikke stå og genfortælle. Men altså, folk reagerer jo generelt på den måde, fordi at de jo ligesom jeg er i politik og ved, hvad det er, hvad det går ud på. Og en ministerpost, det gælder også den, jeg har, det er en, man har til låns. Altså, det er jo ikke noget, man kan ikke karriereplanlægge i politik. Altså, jeg har jo aldrig selv planlagt med, at jeg skulle være statsminister, for eksempel. Det kan man ikke. Og derfor ved man også, når man sætter sig ind i ministerbilen første gang, at den har man altså til låns. Og en eller anden dag, så er den der ikke længere. Og derfor bliver man selvfølgelig ked af det den dag alligevel, men folk ved godt, det er sådan. Så generelt, så tager folk det pænt og fattet. Der er også et liv efter ministerlivet. Det satser vi i hvert fald hårdt på hjemme hos os.